Hej, det her det er så den lille video, jeg har lovet at lave til dig. Vi starter lige hernede ved bremseskiverne. Det er Tektro bremseskiver, kender dem sikkert godt. Så har vi Rivel fælde, gearstrammer og nav. Så har vi Hayes bremser her. Bremser utrolig godt. Jeg vil i hvert fald sige, at de bremser mindst lige så godt som hydrauliske. Så har vi Masuki Dirt Jam forgaffel her. Masuki er et rigtig godt mærke. Men hvis du skal ikke køre street trail på den, så vil jeg smide en hård forgaffel på, som gør, at den smider lidt mere væk. Rivel stel, Rivel bike stel. Så har vi Rivel frempind, den er holdt sted, og Rivel, en bar eller styr. Så har vi Hayes håndtag og Hayes bremsekabler. Så er den non-integrated headset. Det der sidder lejen inde i, det er non-integrated. Det vil sige, at det er ikke nede i stel, det er uden for stel. Så her, der har vi en Tioga sadel. Så. Og en Rivel bikes krank. Det er bare sådan en standard krank. Den kan selvfølgelig skiftes, hvis man ønsker det, men jeg ønsker det ikke. Så har vi en KCNC kæde, og den fungerer sgu også godt. Så er der det samme, altså stil og, eller fælge og bremser og bremsekæde og sådan noget. Og ja, det er en 26 tommer. Så heromme på det tandhjul her, der har vi sådan et beskyttet tandhjul, der gør, at du kan hoppe op på sten, uden du beskadiger kæden. Det er selvfølgelig ikke nogen, der er spidse, som det smadrer det, men uden at beskadige kæden, kan du så hoppe op på sten og sådan noget. Og så hernede har vi et Rivel et Rivel friløb, det er det, der hedder. Hernede, kan du se nu. Se. Og det er super godt. Det er over